Blev det god snap, Kenneth? Apropos snap, så er det her vores Q&A Snapchat Edition 2. Vi har fået en masse spørgsmål på snap, som vi vil svare på. Første spørgsmål. Hvad er det pinligste, du har gjort i, eller I har gjort i jeres liv? Kenneth. Lad helikopter for en politimand på Samsø Festival. Løb nøgen rundt i byen. Farvet mit hår blond. Fuck. Kan du gå på gaden uden at blive genkendt, PS? Du er så pisse sej. Tak. Jeg vil tit genkendt, det gør jeg. Ja. Jeg vil sige, jeg kan godt gå på gaden uden at blive jeg kan godt gå på gaden uden at blive genkendt. Det kan vi ikke godt. Nej. De kan ikke. Oh, shit, det er bare fuck. Ja. Det stikker helt af. Autografer overalt. Autografer. Ja. Nej, forresten, det er Mark. Hils på Mark. Har du i nogensinde haft et crush på en med briller? Nej. Nej. Muligvis. Hvor straks værre. Hvad synes I om hinanden? Ja. Ingen kommentarer herfra. Nej. Hvilken bil har I haft? Først der havde en Polo 6N. Den var dit der. Jeg havde en Nissan Primera. Den der. Så havde jeg en Golf 2. Den der. Så havde jeg en Carina. Den der. Nu har jeg, eller så fik jeg en Hasa Golf 2. Ja. Hasa Golf 2. Nu har jeg en Opel Astra. Hende her. Så har jeg haft en Passat. Den der. Og nu har jeg en Fabia. Den der. Hvad har du haft, Kenneth? Jeg har haft en jernhest. Den her. Hvor gamle er I, og hvor er I fra? 20 år, Odense. 21. Nyborg. 20 år, Odense. Så skal vi se, om vi har fået nogle flere spørgsmål på Ask. Snap. Ask, det var noget, man havde i fucking 8. klasse. Det blev populært for hvad et år siden. Det var Max Kast, forresten. Vi lige så der. Så kommer der sådan en lille søgt billede af Camilla. Okay. Tror jeg. Kommer der flere videoer med skid i bukserne? Det gør der. Det tænker jeg, vi skal lave noget flere. Det tænker jeg, fordi nu har jeg også bil, så... Ja. Det er det ikke mig, der skal lægge benzin til. Det bliver det stadig. I er gode til at lave sange i virkeligheden. Elsker jeres videoer. Tak. Tak. Jeg er ikke med. Det er for de gode. Hvad vil I gerne arbejde med, hvis I måtte selv vælge? Jeg arbejder med TV2 Film. Det er jeg fint tilfreds med. Jeg vil gerne arbejde med Formel 1-biler. Okay, det er også fedt nok. Racerkører. Men hvis jeg allerhelst skulle vælge, så ville jeg gerne sætte drive-in på McDonald's. Det var så denne Snapchat Edition Q&A video ting ting. Hvis I har nogle spørgsmål, så kan I at vores snaps. De er der. De står også i beskrivelse af denne video. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide et lille like. Så bliver vi nemlig rigtig glade. Og hvis I ikke kunne lide videoen, så liker jeg bare lige ved. Ja, så liker jeg bare lige ved, faktisk. Kort sagt. Like. Vi ses!